Nalikaplu. Vækkeuret. Vækkeuret. Pravatsatboran. Oldtidens historien. Oldtidens historien. Boran. Antikviteten. Antikviteten. Samutnatmai. Aftalekalenderen. Aftalekalenderen. Rødubajmajruang. Efteråret. Efteråret. Bang. Pausen. Pausen. Patitin. Kalenderen. Kalenderen. Sattawat. Århundredet. Århundredet. Nalika. Uret. Uret. Chuangpakdymkafe. Kaffepausen. Kaffepausen. Wanti. Datoen. Datoen. Nalika digital. Digital uret. Digital uret. Kras. Solformørkelsen. Solformørkelsen. Sindsut. Inden. Inden. Anakot. Fremtiden. Fremtiden. Vækkeuret. Vækkeuret. Oldtidens historien. Oldtidens historien. Antikviteten. Antikviteten. Aftalekalenderen. Aftalekalenderen. Efteråret. Efteråret. Pausen. Pausen. Kalenderen. Kalenderen. Århundredet. Århundredet. Uret. Uret. Kaffepausen. Kaffepausen. Datoen. Datoen. Digital uret. Digital uret. Solformørkelsen. Solformørkelsen. Inden. Inden. Fremtiden. Fremtiden.
Thank you.